YouTube. I dag skal mig og Mikkel vise vores hemmelige server. Og deroppe han. Og han hedder selvfølgelig Mikkel. Og så er dit og dat og hjerte. Og jeg var lige lidt væk. Lukas? Hvad? Jeg har altså lige fået et par slægt svætnetter og Okay. Hey, det her, det var diamant. Skal I se, den køber diamanter. Fulde, hold kæft, det går fandme hurtigt nu. Nå, det er alt det her, der har været her. Det er heroppe. Mikkel. Lidt senere, jeg kan lige gå ned og vise det. Det er vores kæmpe system. Og ja, jeg skal faktisk lige vise jer noget i spawn. Det er en bug. I skal have det her tøj, og så den der ring. Det er en flyvering på en måde. Så jeg gør lige sådan der. Og hvis I gerne vil have det her, så er rent faktisk kontrol, men indstillinger. Så gå ind i styringer. Vælg F. Hvorfor er den? Jeg er dum. Pap. Nå, I finder det er sgu længere op. Skal lige finde zoom. Jeg er nok dum. Der er zoom kontrol. Her. Det er boost, okay. Det er F, det er tab F, det er bedst. Synes mig, Mikkel. Nu skal... Ja, ui, der kan man zoome. Okay, nu skal jeg vise jer den der bug. Se her. Hosa. Det er en bug. Så kan du kan gå op ad alle mure. Og prøv at se her. Du kan hoppe så langt du vil. Det skader ikke. Jeg kunne høre en, der smed et eller andet der. Og der, det er Mikkel. Tak. Nej, fuck. Hej. Ham der, han er også dansker. Mikkel, ham der, han kender Mikkel. Jeg kender ham ikke. Men, ja. Det er vores lille LOL. Mikkel. Nå. Det her. Det er så spawn. Jeg kan hoppe ned, der sker ikke noget. Så. Og det er fordi, det her. Læg. Det her det er det bedste arme, du nogensinde kan få i hele spillet. Det er det bedste sværd. Og den her, den skal man faktisk lige lade op. Hvor er du? Cheater, hvor er du? Hvad er det for sværd? Jeg kigger, du har sgu da kun en post-it, fuck. Ja, det der sværd her, skulle også din bøs. Ja, det vi har, altså, det er det andet bedste, så. Det er i hvert fald det andet bedste, jeg kender. Det bedste, det er det der. Det er det bedste. Redman og Sword. Det er sindssygt, du skal have. Selvom du har det her armor, så er det sådan cirka ligesom så mange slag, hvis du har diamantarmor, og han har et diamantsværd. Så mange slag skal du have for at kunne dø af det. Det er sindssygt. Og hvis det her er et normalt træsværd og slår på det her, så skader det ikke en dyt. Eller det skal være et diamantsværd eller sådan lidt. Men nu kan vi lige, det var det ene system. Man kan vise. Jeg har sgu også der. Ja, det var den første jeg viste, en af dem, tror jeg. F-home, altså hvad fanden? F-home. Ja, sådan der. 1, 2, 3, jeg skulle gerne komme. Kom nu. Tak. Fuck, hvad fanden? Lag. LOL. F-home, what the fuck? Fuck, serveren den lagger for mig. Hey, der er min maskine. Kan jeg sgu da op her?
Oh my god. Ja, det fik jeg lige, det der. Sorry. Sådan der. Det er som en vandmaskine. Det der! Han stikker. Og det kan jeg se, du har spærret af. Det var så lige en lille fejl. Den eksploderede. Det skal man passe på med. Og det er ikke let, det er meget, fordi det kan eksplodere. Sådan. Ja. Det er det så min strømkilde. Jeg har taget lidt noget andet. Langst. Det der, det kommer vi til at vise på en anden til. Eller jeg kan lige vise noget af. What? Nå, jo, det var mit strømkabel, der gik i stykker. Det sprang sgu. Det skulle også rigtigt. Mit strømkabel. Det sprang jo. Efter den der lorte eksplosion. Ja, fail. Skal lige. Og jeg kan faktisk godt vise, hvordan man laver den her, det der. Ja. Rimelig nemt. Du skal bruge nogle mange materialer. Jeg kan lige, du kan. Ja. Det for at kunne lave sådan en diamant. Det der, det skal du bruge. Ja. Skal jeg lave en, eller hvad? Ja. Den er jo, den kører sgu da stadig på strøm. Lort, den er stadig strøm. Jamen, jeg kan ikke huske, hvordan du laver de der dimser. Jeg har den jo ikke på mig, for fanden. Ja, nej, jeg finder den bare. Altså, den er ikke så svær. Nå. Der, hov, så, der, hov. Okay, jeg er blind. Nå, der. Mikkel. For helvede, gider du at lave en? Dims af dem. Ja, den der, det boks der er 3 af dem. Nej, jo, 2. Fanden, jeg kan ikke tælle. Og ja, så har jeg vist. Her er vores lille kiste. Vi kan lige vise vores bedste kiste. Hov. Den der, det er vores bedste kiste. Ved du hvad? Jeg putter sgu lige diamanterne ned i. Nej, det gider jeg ikke. Hvad? Hvad er der? Det er alle vores de bedste ting vi har. På nær den der pickaxe der, den er seriøst. Dark taber. Okay, lad os se. Prøv at se. Det her, det er fuldstændig fucking ren. Ja, det var den ene. Vi har faktisk 3 steder, hvor der er diamanter, og så der, og så. Prøv at kigge i den her kiste dernede. Det er alle vores pistons dimser, som han nok har lavet ud af diamant, tror jeg. Men ja, det her, det var så vores første rum. Nej, det er faktisk det, vi er creepet infection, vi gør. Se, det her var vi ikke så meget. Det her faktisk. Nej, prøv at kigge i den her kiste. Der er noget iron i. Ja, der er lidt af det. Lidt. Men prøv at se. Vi har faktisk også nogle fuck, hvorfor kan jeg ikke flyve her? Det skulle da irriterende. Hvad? Sig mig. Kom hernede. Hvad? Hvad var det, fanden? Hvor fuck lå de? I kisten der, hvor men jeg har kun 29 af dem. Så skulle jeg ikke lave Hose, tak. Jeg vender mig ikke til det der, jeg skal seriøst. Se, du skal bare hoppe op her. Ui. Jeg kan ikke engang ramme, hvad fanden sker der? Men, så skal vi lade os tænde for min maskine. Eller vores. Men det er mig, der er bygget. Hvad fandt du? Det bestemmer du. Altså, jeg er lidt ligeglad. Jeg lavede det bare for show. Se, nu får I se, hvordan det her, det kommer til at virke. Jeg kan faktisk godt lide det. Dem her, de dreves af strøm. Ja, det står dernede. Og det står også på min dør. Ved du hvad? Mikkel, var det ikke en idé, vi fjernede det der strøm noget pis der? Altså, det gik fuldstændig banana split. Så det nakker jeg skulle lige. Ja. Hvis det er i orden. For helvede! Jeg vender mig aldrig til det der. Okay, her. Hvad? Ja, men jeg er sgu ikke god til den her flyvedimser. Jeg er bedst til det her med at hoppe. Altså det. Hvordan kan du hele tiden flyve?
Det er blå. Hvad fanden gør du? Trykker du bare, og så slip? Prøv at se din. Jeg vil prøve at se din. Prøv ikke mig din. Jeg skal lige sende din samme. Det er det. Ja. Jeg kan faktisk lige vise det her bug. Det er sjovt. Woo! Det kan bare være overalt. Det er sådan, det flyver jeg sgu nogle gange. Ja, jeg løber også sådan hurtigt. Ja. Det gør jeg. Det er for det meste, jeg gør. Jeg mister ikke livet af vandet, så jeg får bare lige bobler dig. Ja, det kan jeg faktisk lige vise. Nå, ja. Og vi lægger faktisk serveren i beskrivelsen. Så ja, jeg kan lige hoppe under vandet. Der kan du også gøre det der, så du gør hurtigt. Na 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 na. Fuck, den er lang. Det kan I se på boblerne dernede. Næh. Se, så kom der bare nogle nye. Det skulle godt. Lol. Ja, jeg fandt. Lol, det stener. Okay. Jeg flyver sgu bare under vandet. Jeg kan blive under vand til lang tid, jeg ved. Whee! Jeg kan også hoppe i vandet. Prøv at se. Det kan du normalt ikke. Det er fordi, vi har det her sæt her. Prøv at se, hvor langt man kan hoppe. Og hvor hurtigt du kan løbe. Altså, nu kommer en zombie, kan du bare hoppe over. Du kan også bare løbe ind i dem. Prøv at se. Hvor er der en? Ja, vi gør det sådan. Ah, no! Sådan der. Nej. Shit. Nej, jeg skal lige lade den op. Det er lidt svært at styre sådan her. Så det synes du alligevel, eller? Ja. Så det synes du? Ja, det synes. Hvor er min? Mikkel, jeg har fundet mig et sted, hvor vi bor tæt på. Ja. Jeg kan faktisk finde hjem. Tror jeg. Lol, der er en kylling, den kan jeg ikke bruge lige nu. Jeg viser faktisk koordinaterne til vores hus. Gør den? Ja, når du filmer. Nå. Så viser den jo også mappet der. Ja, den ved ikke, hvor vores hjem er. Så jeg går ikke ind i huset, så rolig mand. Så dog. Det har dog været, man. Ej, vi bor længere dernede af. Det er vores gamle hus, der var der. Ah! Se, man kan ikke åbne de her kister. Det er fail! Nå jo. Læg. Ja, jeg lægger nogle gange. Det må jeg undskylde. Det gør alle. Det gør jeg faktisk. Nå. Det var jo YouTube, så... Hej hej!